billedet. Joachim, flyt dig. Så nogen kan. Slåskamp, slåskamp. Så. Jeg filmer det. Kram det. Offside. Kom nu, mand, slem den. Den er totalt sindssyg. Det er noget, vi kvinder vi sætter stor pris på og prøver at bevare. Ikke igen. Og så skønheden i huden også. En ting er selvfølgelig, at man kan få lidt rynker. Det er jo naturligt. Nu gider den ikke mere. Altså så en nu forskel. bækker jeg. Ender med de begge kommer op og slås, mand. En kendt person. Så er det hvor de nuttede at se på. For bedste kvinde i hovedrollen, nemlig Cate Blanchett. Hun er 44 år og har jo ikke en rynke. Jeg tror, at skuespiller lige er fiflet lidt, ikke? Der er nok lidt snydt lidt, men flot hud har hun. Og jeg har så fundet nogle gode tips til, hvordan du kan bevare din hud smuk indefra. Altså noget, du skal spise om morgenen. Fordi en ting er selvfølgelig det med cremerne. Det er rigtig vigtigt også. Det er rigtig vigtigt at rense din hud om morgenen og om aftenen. Fordi så det hvor lang tid har jeg gjort det? 2 minutter og 30 sekunder. Af mange penge, du kan skal jeg bare... Vi gør det i 3 minutter. Der er det også en god idé. Ja. Og der har Benji 6 gode råd fra en godt det der, kat. til bogen The Beauty Diet. Hun hedder Lisa Dreyer, og den bog, hun lavede sammen. Det er fint sindssygt. Så, slåskamp! Ja! Slåskamp, det er det, jeg godt kan lide. Spise om morgenen, fordi så arbejder det løbet af dagen. Kiwi og jordbær, frugt og bær til morgenmåltid er fornuftigt. Den kigger på mor, den der kat der. Med gavnlige C-vitaminer, de fremmer produktionen af kollagen og forebygger rynker. Det er jo nogle vigtige ting. Ja, tak. 3 minutter og 5 sekunder. Så har vi bare 4 minutter. Nej. Det kan jeg altså ikke holde. Indeholder stoffer, der blødgør. Du bare stop nu. Stop.